Danmark er et lille land, men der er noget forskel på, hvordan vi snakker om, som man gør det i Rønne, eller som man gør det over i København, eller som man for eksempel gør det nede i Næstved, eller som man gør det ude i Nyborg, eller som man kan høre de snakker nede i Sønderborg, eller som vi, når vi snakker alle kørende skør, nemlig når vi er i Skjern. Digte, og nu er vi i Aarhus. Ja, hun skal bare lige smide. Ja, ved du hvad, det siger du om dem alle sammen. Det ved du ikke en skid om, for du har aldrig begået en bog med det hele fucking perfekte liv. Når man taler aarhusiansk, så starter man hele tiden fra oven og falder ned på tonerne. Modsat, hvis man kommer fra København, så starter man hele tiden i bunden og hopper opad. Der er mange, der har kørt med tog til Aarhus, som tror, det hedder Aarhus, fordi damen siger, at næste station bliver Aarhus. Men det ved alle os, som er fra Jylland, at det hedder det ikke. Det hedder Aarhus. Og Iben Hjejle, hun er helt sikker på, at hun skal nødvendigvis udtale bynavnet Aarhus som Aarhus med den forkerte tonegang og den forkerte stødplacering og den forkerte længde på vokalen. Og det går ikke. Kunsten at græde i kor, Sønderjylland. Hold næs for dig selv. Du skal vi gå i ved dine børn. Hold næs for dig selv. Du skal vi gå i ved dine børn, så ja. Kom, Albert. Vi skal vige. Her har vi jo noget rigtig godt at glæde os over, fordi her har man virkelig lagt sig i selen for at få det til at fungere godt. Vores hovedperson, Allan, han taler jo et fantastisk fint sønderjysk. Prøv nu at tænke det godt om. Her er han et tissemanden fremme. Allan. Det kan da godt være, at han har Heide, da jeg ikke var der. Allans far, Jesper Asholdt, han gør det faktisk også ganske godt. Han har lidt flere smutter indimellem, hvor vi må sige, ups, der var lige en. For eksempel så siger han jo nogen, kan det passe? Ah, det kan vist ikke passe, hva'? Det hedder det ikke på sønderjysk, det hedder, kan det passe. Man har kun en A-lyd på sønderjysk, det hedder en kat, og det hedder en kam, og det hedder også pas, og sådan er det. Polle fra Snave, nu er vi på Fyn. Dag, Polle. Hvad så, gutter? Har I hørt det sidste nye? Jamen, følge, dreng, jeg skal giftes. Hvad i helvede, Polle? Har du fået overtalt en af spasserne ude fra mongolfarmen? Så er der jo en af dem, der på et tidspunkt siger, og så napper vi. Så napper de. Det her er jo faktisk på Fyn, så napper vi lige sådan en, og så kalder de ham også for Polle. Dag, Polle. Den vokal, den er næsten rigtig i Polle, men de fleste fynboer ville synes, han skulle udtale som Polle. Altså med en lille smule mere ø-klang end å-klang. Det kan man skændes længe om. Bænken, og vi er på Københavns Vestegn. Hvad end laver der, Kaj? Jeg skulle ikke mærke min ben. Og her har man gjort sig umage for at finde nogle skuespillere, der i den grad mestrer den sprogtone, der hører til her. Og Jesper Christensens måde at tale københavnsk på er lige skabet. Tror du ikke, det bliver hyggeligt? Tror du ikke, det bliver hyggeligt? Med meget langt hyggeligt, med tonen langt nede. Jeg ligger ude på Bispebjerg, ikke? På Bispebjerg, hvor vi også starter meget langt nede og hopper hurtigt op igen. Det er meget troværdigt, og det er lige skabet. Sonja på Bornholm. Ja, nu må du hovse, at du ikke save for sent. Save? Det betyder sove selvfølgelig. Gud hjemme altså. Og så skal de jo se om hønan. Det hedder ikke hønen, for på Bornholm så har høne kort vokal og hedder en høna. Om hønan har lagt nunne. Altså ikke om hønen har lagt nogen, men om hønan har lagt nunne. Godmorgen, Tonja. Jeg skal have nogle æg til fru Anker. Skal vi se, om hønsen har lagt nunne? For nu kommer vi ind i en rigtig bornholmsk familie med en rigtig bornholmsk mor, og det hele spiller bare så godt. Mifunes sidste sang, Lolland. Du er en bonderøv, du er en bonderøv, og det er en bonderøv, det er du altid ved. De har ikke skyggen af noget, der ligner noget fra Lolland. Jeg vil sige, man har overhovedet ikke engang gjort forsøget. Norskov, Nordjylland. Plejer det ikke at være en til familien? Jo, nu fanden skulle det være. Nej. Det er det, hvis det ikke er en til, hva'? En serie, hvor man har gjort meget ud af sproget. Nu er der jo ingen haver, som er fuldstændig uden misteltæne. Og det var vent lige. Vi er nødt til at få styr på det her. Vi er lige nødt til at få styr på det her. Nu starter jeg fra oven hele tiden. Nu gør jeg det modsatte og siger, vi er lige nødt til at få styr på det her. Vi er nødt til at få styr på det her. Og desværre smutter det en gang imellem. Og det er lidt ærgerligt, fordi det går lidt ud over troværdigheden.